I langt de fleste dagligvarebutikker, som f.eks. Føtex, er varer ofte pakket i en emballage eller dobbeltemballage, som f.eks. morgenmadsprodukter eller grøntsager, hvor f.eks. økologiske citroner er pakket ind i både bakke og i plastik. Det betyder, at vi som forbrugere køber en masse affald med hjem, som vi egentlig ikke har brug for. Det vil vi hos nulaffald.dk gerne skabe opmærksomhed omkring, derfor samlede vi et hold af agenter. Vi stillede agenterne en rimelig simpel opgave, nemlig at købe nogle varer i Føtex og derefter hælde dem over i genbrugelige beholdere. Vores agenter blev bedt om at efterlade emballagen for enden af kassebåndet sammen med klistermærker fra nulaffald.dk. Formålet med projektet var at skabe undren og dermed belyse problemet overfor kunder og ansatte i butikken. Efter aktionen blev erfaringer og sjove historier delt blandt agenterne. Denne viden og erfaring er med til at gøre nulaffald.dk klar til den næste aktion. Vi har den der hjemmeside, du kan gå ind på, hvis du har lyst til at se mere om det. Og hvis du har lyst til at være med næste gang, vi laver en aktion, så kan du melde dig til derinde. Ja, tak.